er bare strenge. Men pyt siger jeg. Jeg har kontrol. Jeg har kontrol. Det er fedt at være mig. Jeg har kontrol. Det er fedt at være mig. Her kommer jeg. Jeg har set forkert på billetterne. Vi skulle have været i lufthavnen nu. Vi kan jo så ikke nå at flyve nu. Jo. Vi skal bare skynde os. Har du husket baderingen? Selvfølgelig. Den ligger der øverst i tasken. Godt. Så gå. Dette er sidste udkald til FK 224, FK 224 til Syden. Vi skal bede Leila og Hubert Hansen om at gå til gaten øjeblikket. Tror du, vi når det, mor? Ja, det tror jeg. Med lidt held. Men vi må skynde os. Kom. Så, nu nåede det, mor. Hvor var det godt? Første klasse, gør plads. Jeg har en billet her til første klasse. Nej, jeg skal på ferie, ikke skole. Hør mor, det rektor. For katten. Hubert, hvad laver du her? Du skal holde dig langt væk fra rektorernes spa-hotel. Der skal jeg vinde årets synkronsvømningskonkurrence. Alene? Det jeg har mindst brug for er at blive generet af uduelige elever. Men jeg vil ikke genere dig, rektor. Det lover jeg. Nej, godt. Ellers bliver der undervisning i kælderen. Ja. Gør plads for første klasse. Første klasse er helt forrest. Ja, det ved jeg da godt. Ja, selvfølgelig. Ja, det. Hvor står skiltet forresten? Ja, nach mancher Weise vieles Europäer, Norwegen, Sonne und Wasser und Wein. Keiner schwere Tochter an zu sehr, fährt Richtung Spanien und guckt sich Popo ein. Nu er det den rigtige. Hør, det er da ikke den rigtige kuffert. Nej. Og hvor er baderingen henne? La. Hvad i alverden er det? Jamen, hurra! Jamen, så kan jeg jo svømme! Olé! Der bliver ikke noget med at bade, før du har fundet den badering. Men jeg kan da bade uden badering. Nej, jeg har ikke sinde at være badevagt resten af ferien. Men jeg har jo badet i skolens svømmepøl masser af gange. Jeg kan svømme. Hold nu op med at brøvle sådan, Hubert. Hør, jeg vil ned og sole mig. Vil du med? Ikke når jeg ikke må bade. Nej. Hasta la vista. Hola! Los taxosse! Er du ledig? Fri? Tax-fri? Hej, rektor. Det der er min kuffert og min badering. Det må køre, og det bor, det er bare pasta. Du stikker ind med min badering. Nej, hvad? Nordbakke på cykel. De kører sikkert den vej. Eller... Ja, viva España. Ja, viva España. Rektor bor helt sikkert der på rektorernes spa-hotel. Men hvordan skal jeg komme ind der? Jeg er en rektor fra Norge, ja. Værsgo. Eller rektores. Es hvad? Nej, Norvegia. Norvega de rectoros. Spektakular. Så jeg
tænkte, at i år, hvor synkronsvømning er tema, så er det vigtigt at gøre dette på børnenes præmisser. Derfor tog jeg denne badering med mig for på den måde at symbolisere, at vi er 2 i synkronsvømning. Wow! Årets rektor! Årets rektor! Jeg er rektor fra Norge. Og jeg kan love jer, at der i min kuffert... Nej! Den kuffert har han stjålet fra mig. Hvad? Er der en til rektor fra Norge? Han har taget baderingen og mine badebukser. Sikke noget sludder, det her er min badering. Det er stille. Der er kun én måde at finde ud af, hvem af de 2 der er den ægte rektor fra Norge. Rektorernes forhindringsløb. Hvad barnet? Lad os ikke gå Kom så! Young man, du fell down. Pick yourself off the ground and say, young man, and down there's no need to be wild. Place you can go, I said, young man. When you're shut, but you don't, I said, young man. There's a place you can go, many ways to It's fun to stay at the YMCA. It's fun to stay at the YMCA. They have everything for your mental enjoy. It's fun to stay at the YMCA. You can get yourself please. Hvilken synkronsvømning? Han er rektor. Han er international. Nej! Han kan ikke svømme! Træk vejret roligt, rektor. Bare en ganske almindelig skoledreng. Torne svømmehal. I kælderen med ham. Men der er jo ikke en kælder her i syden. Hubert, hvad gør du? Nej, Hubert, kom straks ned derfra. Bør du slet ikke være så højt oppe? Nej, kan du komme ned? Hubert! Så vær sød, Hubert! Hvorfor tog du en badering, rektor? Du ved jo godt, det er forkert at stjæle. Man bliver jo så ked af det, hvis man mister noget. Det har du jo selv lært os, ikke? Det er jo det, der gør dig til den bedste rektor i hele verden. Ja, du har ret. Værsgo, du må få den. Du kan bare lappe den, så skal den nok blive god igen. Du har mere brug for den end mig. Tusind tak, Hubert. Du har ret, det er meget forkert at stjæle. De dernede, lad skoleeleven slippe fri. Nå, der er du. Ja, hej mor. Jeg tænkte, at når nu jeg er i syden, så måtte jeg lære kulturen at kende og sådan. Nå, hvad har du så set? Nøgne damer, nogen der træner. Så har jeg trænet lidt med Elrik Tolle Spektakular. Ja, det er godt med dig. Og hvordan med din kuffert? Her, du kan endelig komme i vandet, mor. Og spise is med paraply i. Ja, selvfølgelig. Det skal du få. Og i morgen, så skal du... Jeg har kontrol.